Jo, alle sammen, velkommen til endnu en video. I dag der skal vi endelig have afsluttet vores top 10-serie. Og det er selvfølgelig med top 10 angriber, og jeg må bare sige, gutter, i forhold til alle de andre positioner, så på angrebspositionen, der er der 1000 valg. Derfor har jeg gjort noget lidt andet i dag. Jeg har lavet 12 bobler, tror jeg. Altså 12 spillere, som vi lige skal snakke om, inden vi rent faktisk kommer til top 10-listen. Jeg går dog selvfølgelig hurtigt igennem den, så det er forhåbentlig ikke sådan, at den her video den bliver 20 minutter. Men hvis I er nyt top 10-serien igennem FIFA 22, og godt kunne tænke jer at se det vende tilbage i FIFA 23, så smid lige den her video et kæmpe like, så jeg ved det. Selvfølgelig også subscribe til kanalen for ikke at gå glip af noget, og ellers så lad os komme i gang med top 10 angriber endgame i FIFA 22. Og som I kan se her, boys, så har jeg altså simpelthen bare fyldt op med spillere på bænken. Spillere, som er fuldstændig top tier, og som man sagtens ville kunne bruge på nuværende tidspunkt. Der er nogle af dem, der er lidt hårdere at sætte på listen, eller på boblerne i stedet for på listen. Og det er blandt andet Marcelo og Sergio Ramos, som jeg egentlig synes rent statsmæssigt og rent spillemæssigt har en plads i top 10. Men fordi jeg aldrig nogensinde ville bruge dem som angriber, så har jeg altså valgt at sætte dem herud i stedet. Ellers så noget af det, som nogle af spillerne er kommet på den her liste på, blandt andet en mand som Lewandowski 99, det er, at han har 4-stjernede skills. Der er kun én på top 10-listen, som har 4-stjernede skills i stedet for 5, og han er kommet på simpelthen, fordi han er så god. Men det var Lewandowski altså ikke lige god nok til. Ellers så har vi jo Zapata, som har 5-5. Fantastisk kort. Sané, som jeg har spillet 189 kamp, endda endnu mere. Fantastisk kort. Griezmann er et rigtig godt kort. 5-5. Davis, igen mand, som jeg nok hellere vil bruge på en anden position. Darwin er rigtig god. Mangler 5-star weakfoot. Saint-Maximin og Dembélé er begge to utrolig gode. Har begge to fået bedre kort, som dog er kanter. Men hvis man mangler en angriber, og man ikke har deres footies-kort, så koster de altså begge to under 60k lige nu. Så har vi Player, som også har 5-5. Og til sidst Dybala, fordi jeg synes, der manglede lidt CA, og han har de her 5-star skills. Så utrolig mange gode angriber at vælge imellem. Og ikke nok med de her 12, så er der altså 10, som jeg synes, der er endnu bedre. Og 10. pladsen, det er manden, som kun har 4-stjernet i skills, og det er Erling Braut Haaland. Manden, der har scoret 10 mål i sin første 6 Premier League kamp. Han har altså fået et City-kort, som har 99 hurtighed og 99 skud. Høj lav work rates, og så er han 1,94 høj. Han er fuldstændig fænomenal, og nøj, hvor har jeg mødt ham mange gange i den her VL. Og den eneste grund til, at han ikke er højere op igen, det er på grund af de her skills. Jeg synes, det er så vigtigt, specielt så sent i spillet, når du har så mange muligheder, og alle spillere er så billige. Så er der ingen grund til at gå ud og ikke at købe en spiller med 5-star skills. Men lad os sige, at du bruger et 2-mandsangreb. Du har Haaland som den ene, og så en eller anden måske lidt mindre spiller med 5-star skills ved siden af. Som jeg sagtens kunne forstå, at man gerne vil bruge Haaland. Så kommer vi til nummer 9. En spiller, som næsten lige er kommet ud, og som jeg ikke rigtig har hverken set så meget til i forhold til at have mødt ham eller spille med ham selv. Men Raheem Sterling har altså den her højde, som gør, at han skulle være ekstremt god at drible med, samtidig med, at han har 5-star skills, 99 pace, 98 dribling, 96 skud. Altså igen, et rigtig, rigtig, rigtig godt kort. Han spiller i Chelsea nu. Det er sådan lidt mærkeligt, men sådan det er jo. Man skal lige vende sig til ikke at se ham i en City-trøje, men har fået en god start på tilværelsen i Chelsea. Rent resultatmæssigt ser det jo ikke så super godt ud i Chelsea, men Sterling, han har lavet nogle kasser, og det tror jeg, det nok skal blive rigtig godt mellem ham og Chelsea. Så rigtig fint kort herinde på 9. pladsen. Og så på 8. pladsen har vi en mand, der også spiller i Premier League. 3 ud af 3 indtil videre. Heung-min Son, det her angriber shapeshifter-kort, som altså har 5-5. Og de fleste personer kan rigtig godt lide Son i FIFA. Mig personligt er ikke så gode venner med Son. Hvis I har fulgt med på kanalen i de 5 år, hvor jeg har lavet YouTube, så vil I vide, at hvert år, der prøver jeg sådan, og jeg tænker, ny start, vi giver det en chance mere, og så falder det bare igennem. Og i år er ikke meget anderledes. Jeg har ikke givet ham mange chancer, siden jeg prøvede hans guldkort, men det her kort, skulle jeg gå hen og have fået det på et eller andet tidspunkt, så havde jeg nok prøvet det af. Høj lav work rate, 5-5, utrolig god stat, 97 hurtighed, 97 skud, 96 dribling, 82 fysik. Han kan bare, ja, det hele, og det gælder egentlig for de fleste på den her liste, at rent statsmæssigt, der er der jo ikke så meget forskel på dem. Det handler mere om mine erfaringer med dem og mod dem, som ja, har dannet den her liste i sidste ende. Nummer 7, endnu en Premier League spiller. 4 ud af 4. Gabriel Jesus har også fået et kort. Et kort, som der var gratis, og som jeg synes så ekstremt godt ud. Jeg ved ikke decideret, om jeg synes, at kortet ser bedre ud end Son, men jeg har bare det her med, at jeg ikke kan få Son til at fungere, og jeg rent faktisk synes, Jesus, jeg har prøvet nogle af hans andre kort, de her Fire and Ice kort, der var tidligere, og jeg synes, Jesus med 5-star skills virker som en rigtig, rigtig god cocktail. 1,75 høj, gode work rates, kun 4-stjerner svag fod,
lidt skuffende. Jeg synes egentlig, at Gabriel Jesus i virkeligheden er ret god med begge ben, så man kunne jo lige så godt have givet ham 5 star skills. Men igen, 97 hurtighed, 98 dribling, 94 skud, 87 fysik og 99 i hovedstød, hvilket betyder, at med 1,75 højde, og så hvad har han i jumping? Det kan jeg ikke lige finde, fordi jeg ikke ved, hvad det hedder på dansk. Springstyrke 94, så er han altså også en mand, der måske kan lave nogle hovedstødsmål, hvilket selvfølgelig kun taler for hans sag. Og så kommer vi til endnu en Premier League-spiller. Og der har vi altså Cristiano Ronaldo. Jeg ved godt, det er meget lavt på listen. Vi ved, hvor god Cristiano er hvert år. Men her der har vi altså hans, jeg tror det er team of season, 5-star weak foot, eller 5-star skills, endnu ikke 5-star weak foot, høj lav work rates, 1,87. Vi ved bare, hvad Ronaldo han kan. Og lige pt, hvis du spiller VL, så møder du altså Cristiano i alle kampe. Enten team of year, eller team of season, eller shapeshifter. Så gå ind og spil VL, hvis I synes, I mangler en udfordring, fordi ham her han er altså svær at råde både på 99 hovedstød, 99 springstyrke, og så selvfølgelig de andre stats, som bare er vanvittige. Smid en hunter på ham, så er han også 99 i pace. Og ja, så er han altså bare fuldstændig vanvittig. Han kan bare et eller andet i FIFA, Cristiano, som han selvfølgelig også kan i virkeligheden, men til dels mere i FIFA, vil jeg sige, han er altså altid klart bedste spiller. Bliver spændende i FIFA 23, hvis I ikke har set det, så har jeg altså lavet en FIFA 23 top 40 spillere, hvor at Cristianos guldkort er blevet leaget, og det ligner altså ikke, at Cristiano han kommer til at være lige så god næste år, som han har været de sidste mange, mange år. En mand, der dog kommer til at være det bedste guldkort næste år, det er Kylian Mbappé, og han har altså også overtaget tronen en lille smule fra Cristiano i år, efter at have brugt deres guldkort rigtig meget i starten begge to, så synes jeg, at jeg er kommet frem til den konklusion, at Mbappé han altså er bedre. 1,82 høj, høj lav workmates, rigtig, rigtig godt. 5 star skills, 4 star weak foot, 99 hurtighed, 98 dribling, 95 skud og 88 fysik. Altså igen et sindssygt, sindssygt kort. Og når man snakker om det her med 99 pace, det er der jo mange af dem, der har. Men sådan en som Mbappé, han har altså mere end 99 pace. Det ser man ikke på kortet, men 100% det har han, fordi ja, han kan løbe for alt, også forsvarsspillere med 99 pace, og det kan man jo undre sig over, hvorfor. På nuværende tidspunkt, der er der måske nogen, der sidder og glæder sig til, overkommer Neymar på listen, Salah. Det skal altså lige siges, den her angriberliste er lavet ud fra spillere, som har CF eller angriber som deres basekort. Det vil sige, Neymar og Salah var på den seneste liste, som var offensiv midtbanespillere, fordi deres basekort er Cam, altså offensiv midtbanespiller. Det var bare lige for at få clarified det. Der er rigtig mange altid, der skriver, hvor er ham her, hvor er ham her. Og det er altså fordi, at de har nogle andre positioner. Så lad os komme videre til endnu en Premier League-spiller. Det er han. Ej, det gjorde næsten ondt at sige det der. Sadio Mané, ikke Premier League-spiller mere. Han fik det her kort i går, så der er altså ikke særlig meget at gå efter. Jeg har hverken prøvet ham eller prøvet at spille mod ham, men jeg ved, hans kort er godt. Jeg forstår ikke, de ikke har givet ham faktisk der weakfoot. Han fik en SBC den 3. september. Han har allerede en team of season med 5-star weakfoot. Minder rigtig meget om det kort her. Hvorfor ikke bare give ham 5-star weakfoot for at gøre ham sådan endnu bedre? Høj lav work rate står godt. 99 hurtighed, 99 dribling, 96 skud, 95 aflevering, 92 fysik. Umiddelbart så ligner det, altså rent statsmæssigt, så ligner det jo det bedste kort i spillet. Det burde det også nærmest være, siden han kom ud i går. Men endnu en af de her store spillere, som har skiftet klub, og som nu har fået et ekstremt godt kort. Så Sadio Mané, vi savner dig i Liverpool, det kan man se på resultaterne. Men ja, held og lykke i Bayern, og held og lykke med fjerdepladsen på den her liste. Ben Yedder har klaret at komme ind over ham, og det har han med det her footies-kort, som man skulle grinde sig utrolig meget til, var utrolig hårdt at få fat i, derfor har jeg det heller ikke selv. Men når man kigger på kortet, så er der jo ingen tvivl om, vi ved også, hvad Ben Yedder han kan. Han er jo kendt som The Rat King i FIFA 22 og FIFA 21 og FIFA 20, altså altid været The Rat King, så hvis du har det kort her, så er du måske en lille rat, men 99 i både hurtighed, dribling og skud, plus 5-star weak foot, så får du det altså ikke særlig meget bedre, det siger jeg bare. Han kunne sagtens have været nummer 1, men ja, jeg kan ikke få mig selv til at sætte Ben Yedder som nummer 1 på en endgame FIFA-liste, det kan jeg simpelthen ikke. Så det er måske derfor, han ligger her som nummer 3, der er ingen tvivl om, det er et fuldstændig sindssygt kort over ham. Der har vi 2 spillere. Den første af dem er shapeshifter Lionel Messi, som har det her CF-kort, hvor han har fået 5-star skills, hvilket gør, at du kan drible med ham, drible lidt bedre, ellers så kender vi Messis animationer, som bare gør, at han er forrygende. 95 hurtighed, 99 dribling, 98 skud, 99 aflevering. Behøver man mere? Nej, det gør du egentlig ikke. Finesser, out of this world, altså det finder du ikke særlig meget bedre. Jeg kan godt lide, at han har fået traded enkelt klubspiller. Det må vi jo så lige snakke lidt om i fremtiden, men
Også en af grundene til, at han ligger heroppe, det er jo selvfølgelig også på grund af hans links. Altså, han kan linke med alle andre spillere i spillet, nærmest alle de gode PSG-spillere. Og så på førstepladsen, igen, jeg havde en hero på her for et par uger siden, og jeg kan ikke huske, om jeg plejer at have heroes på de her lister, men jeg synes, Ginola er den bedste angriber i FIFA 22. Det synes jeg, efter at have spillet mod ham. Jeg har ikke spillet med ham endnu, men fænomenalt kort, minder meget om Cristiano, sådan rent staturmæssigt, højdemæssigt, muskelmæssigt, men han er bare bedre, og det lyder sindssygt at sige, men der er en grund til, at Ginola hele året, uanset hvilket kort han har fået, har været ekstremt eftertragtet, og stadig lige nu er et af de dyreste kort i spillet. Hvordan Messi koster, hvad, 3 eller 4 gange så meget som Ginola på nuværende tidspunkt, det forstår jeg dog ikke, men der er selvfølgelig fans af Messi og sådan noget der. Ginola har nok ikke så mange fans, der spiller FIFA, men jeg er efterhånden blevet en lille smule fan af ham, fordi han er eddermame god, og jeg håber, at jeg på en eller anden måde næste år kan få lov til at prøve ham, fordi i år, der blev det altså ikke til, at jeg prøvede ham. Jeg fik desværre ikke pakket ham, selvom jeg gik umenneskeligt meget efter det, men tjek det kort her og fortæl mig, at han ikke er, det ikke er den bedste angriber. Selvfølgelig, der er forskellige meninger. Der er sikkert nogen, der siger, sådan er den bedste angriber i spillet. Mané, Mbappe, der er ingen tvivl om, det her, det er altså 22 top-tier angriberspillere, og det er også derfor, det er så nemt at finde en god angriber til dit hold. Rigtig mange af dem her er SBC's eller obtainable spillere, altså hvor du har fået dem gratis. Så det er altså ikke fordi, at det er svært at få nogle gode angriber lige pt. Der er selvfølgelig nogle af dem, du ikke kan få længere, alle footy-spillerne og Benjetter og sådan noget. Men her der er der altså 22 muligheder, hvis du har lyst til at bruge dine sidste 25 dage af FIFA 22 på at få et godt hold. Og det var altså alt for den her video, boys, så blev vi altså færdige med top 10 serien. Selvfølgelig igen, smid lige et like, hvis I godt kunne tænke jer at se, at den kom igen i FIFA 23. Der kommer stadig nogle top 10 videoer her inden FIFA 23, men det bliver så nogle end of FIFA 22 videoer med mine yndlingsspillere og de bedste SBC-spillere igennem året og sådan noget der. Så det skal nok blive rigtig godt, det håber jeg, glæder jer til at følge med i. Hvis I ikke vil gå glip af det, så husk selvfølgelig og subscribe til kanalen. Derudover så håber jeg bare, I får en dejlig uge, måned, dag. Alt det der, og så ses vi ellers bare i næste video.